Jeg står her med Daniel Skovgren, og vi skal jo snakke om den her DR-cykel. Det er jo en rimelig fed cykel, og en ret sjælden cykel også. Man ser ikke mange køre rundt på DR-cyklerne. Det er jo fordi, det er sådan et relativt nyt fænomen, så vidt man, jeg i hvert fald har forstået. Jeg tænker, skal vi ikke lige gå lidt igennem setup'et, hvad det er for en cykel? Skal vi starte med, hvad det er for nogle hjul, der er på her? Ja, vi kører på DC Swiss, og der må rundt køre vi med 62 mm hjul, for lige hurtigere end 50 mm hjul. Ja. Og i forhold til dæk, hvad kører vi så? Kører vi 28 og kører vi 25? 25. Ja. Vi stod lige og kiggede herovre på Lille, de kører på 28. Hvorfor 28 og hvorfor 25? Jamen, alle mærker, hvis de sagtens siger, det er 25, men så måler de måske 26 eller 27 eller 28. Så så løb i Danmark, hvor vejene er gode, så har du ikke brug for så meget luftkammer. Så vi kører 25 i Danmark. Og det her, det er jo jeres, hvad kan man sige, jeres EU-cykel, jeres hurtige cykel. Jeg går ikke ud fra, at man har bjergcyklen med til sådan et løb som Danmark rundt. Nej, den bliver kun brugt i turen, eller altså, hvor der er virkelig høje, lange stigninger. Ja. Så fortæl lidt omkring den her frempind og det hele det her cockpit, man har lavet. Hvorfor har man lavet det her, hvad er det, man kalder det, når det går... Er det integreret? Ja, integreret, lige præcis. Ja. Hvorfor er det, man har gjort det? Jamen det er, fordi hvis man kigger på den her kontra den røde, som er herovre som en sidste års model, så kan vi se, at der er alle mulige skruer, og det bliver ved med at klodse. Så når man laver det sådan her, så kan man få det mere... man kan gøre det hurtigere, altså aerodynamisk. Mm-hmm. Så det er derfor. Fordi det er det, der rammer i vinden først på cyklen. Ja, lige præcis. Så. Hvor meget vejer sådan en sag her? 7,5 kilo. 7,5 kilo? Ja, okay. Så den er rimelig let? Ja, alt er relativt. Hvis vi snakker i forhold til bjergcyklen, så den er jo 6,8. Så. Når der er sådan et regnvejr som der er i dag, hvad kører I så med dæk, tror I? Altså, jeg tror, vi kommer til at køre, ligesom hvis det var tørvejr. For det kommer ikke til at stå ned og stinge hele dagen. Så vi kører mellem 5,4 og 5,7, alt efter hvor meget rullerne vejer. Jamen tak fordi vi lige kunne se jeres fede DR-cykel her. Perfekt.